sætter fiske. Det er da heller ikke særlig stor. Ja, det her. Jeg vidste. Jeg har gået og set det derude. Ej, nu går jeg hjem, mand. Jeg er hele foråret ødelagt nu, mand. Jeg vidste det. Jeg sagde det til dig, far, ikke? Jeg kunne næsten se det derude. Ej, mand. Ved du hvad? Jeg har aldrig fanget sådan en tid. Aldrig. Jeg har sagt så mange år. De kommer den 21. april, kvart over to. Det har faktisk passet i sindssygt mange år. Men det her, det er godt nok vildt. Jamen, der var ingen, der snakkede om det på Amager Strand i går, så. Du kommer aldrig tilbage igen. Pis, mand. Jamen, der er ikke nul. Der er nu nulture forbi. Der findes ikke en nulture i to måneder. Ej, det er løgn, mand.